toilettet, og det er dårligt. Og man skammer. Hvis nu ham der er den lille der, så tager vi ham lige af. Du sveder. Hvad siger du til? Det smager. Det er jo ikke så blomsteragtigt. Nu kommer syren der. Den har varmen, den er så fint. Meget fornemt. Meget fornemt. Den der vil lige kigge, den der, jeg siger. Ja. Hvad med ham? Hvad med, jeg ligger han op ad bordet? Skal du have en Reebok, det er det, du siger? Det ved jeg ikke. Ja, ja. Han siger så ikke. Han har det også gratis. Du må ikke bare sige noget. Hvad skal du sige? Jeg skal gå hjem til Jylland. Er det bare hovedet ud af min tid, og så frem med, eller hvad? Hvad siger du? Er det Uber? Han så skal skide ud der. Jeg har et helt stykke her. Er det rigtigt? Griner. Ja, okay, det er godt nok ikke så meget. Det skal nok. Hvad siger du? Ja. Jeg ved. Hvad siger de? Nej, skide. Ja, det er godt. Han er fuldstændig uberørende. Det er godt. Jeg har stadigvæk de her, som er lidt søde. Nej, godt være, at det render.